Ja, willkommen hier zum Knebelparken Downtown Copenhagen, wo die dänische Knebeldränge mit die Börsefiesene von Bulgarien. Und was kann man sagen um die bulgarische Kusserklans Öyvind Knellsaker? No, die Fischer und Kusser sind oftest rund på banen, und so en sjelden gang så får de fiste den bollen i kassen. Det skal nu bare ikke ske her i Knalleparken i aften. Vi krydser vores snæbel for de danske knallekammerater. Og bøsseprinser og fiskeknægt. Ja. Held og lykke. Ja, så er vi i gang, Øyvind. Hvad sker? Ja, Faxe Jensen til Faxe Olsen Kunde. Og kombinerer smukt med Jon Faxe Knæppesen. Ja, Faxe Jensen, Faxe Olsen Kunde og Jon Faxe Knæppesen kender hinanden godt fra klubknæpperholdet, der også spiller med Rasmus Faxe Fisse og Paben. Ja, man kan godt se, at de har knæppet meget bold til sammen. Og så skider fissefarfar! Nej, et skide fucked up fisse. Ja, det var pis mig i fissemormors pis, du fucking useless for den gamle fissefarfar. Nå, hvad sker her i knallepakken nu? Nej, pis mig den gamle knæppe kongens lorterøvde. Der skal simpelthen ikke ske. Hvor var faktisk knæppet? Ja, i hvert fald ikke på sin rigtige plads. Den bulgarske knæppe, Mikkel, er verdens nemmeste opgave med at pisse fistebollen i mål. Fuck off! Ja, nu må alle I derhjemme bare knalle hinanden bagefter, for når knæppes drømmen om Brasil-VM i skideboller. Selv onkel fisseboller har det gjort det hele bedre. Helvede! Helvede! Okay, det sker foran. Ah, hvad sker så her? Nå, sker så her? Hvad sker der? Ja! Oj. Den knæppes rigtig godt, og var det ikke selveste Lars Faxe Bollesen, der har fisset det hele tiden? Jo, det var den gamle knallemaskine, Lars Faxe Bollesen, der bollede lige i Danmarks drømme om Brasil. Så nej, det var show. Ja, det der var tip-top, fucking awesome, Danish Dynamite på sit alle knæppes. Oj. Vi kan knalle. Vi kan bolle, vi står sammen, knæpp og golle. Nu er der altså skidefisse sindssyk stemning her i knalleparken. Kom igen nu, knæppehold, vi skal bolle den til i land. Vi skal rødknalle de fucking bulgarske monkeys. Jamen for helvede, der blåste idiotkysten af det hele, og det endte 1-1 mellem de danske børsekings og knæppemajestætene fra Bulgarien. Ja, det var skuffende, men vi ønsker det danske bollehold held og lykke på vejen videre. Det gør vi, og overud her fra Knalleparken, og vi takker for at du var med os, Øyvind Knellsaker.